Hej og velkommen til Spørg Ulla. Bent Tilsted hjemme fra Holstebro har spurgt mig, hvorfor mediedækningen af EU er så dårlig. Jeg er ikke helt enig med dig, Bent, i, at mediedækningen af EU er dårlig. Men jeg kunne godt tænke mig, at EU-stoffet blev en større del af de danske aviser og medier. For når vi diskuterer derhjemme, synes jeg tit, at vi glemmer at se tingene i et større perspektiv. Jeg vil ikke skyde skylden på de danske journalister, for jeg føler også, at ansvaret om at forklare danskerne, hvad der foregår, ligger hos mig og mine kolleger her i Europaparlamentet. Vi skal blive bedre til at fortælle, hvad vi laver, og hvordan det, vi laver, har betydning for vores allesammens hverdag. Det er faktisk hovedårsagen til, at du hver dag frem mod folkemødet på Bornholm i juni måned kan se mig her i Spørg Ulla. Derfor er jeg glad for, at du følger med. Og Bent, tak fordi du spurgte. Vi ses igen i morgen i Spørg Ulla.